Ej, der ryger lige på gæsten, den der, mand. Hvordan er Det er lige på Facebook. det? Er hende der, Så, Carsten. hende der svarer på, hvad det hedder? Karsten, husmor. Spørgsmål. Er det rigtigt, at kvinder har et elektrisk apparat bagerst i klædeskabet, som mænd ikke kender noget til? Ja, det hedder støvsuger. Og hvad er det for et mærke, han kører med? Dumt spørgsmål. Jeg svarer på det. Ja. Hvad er det for et mærke? Nilfisk. Ja, han er blevet maskinfører på en nilfisk. Med 1,5 meter slange og ekstra forlængerrør. Der er ikke nogen, der kan bruge på klare Karsten, at man normalt ikke støvsuger i garagen. Prøv lige, den skal vi lige, vi tager lige close-up her og siger, at jo, det er Carsten Banke, der står og støvsuger. Hvad må en Pernille vil sige til det? Ja. Du må gerne lige komme og se det strækscenarie, altså Man virkelig ser det Det er aldrig renere. Det er en trænet fører, der tager dig fra enden af og arbejder frem, så man får det hele med. Dækket hver kvadratcentimeter. Fantastisk teknik. Hvad må den hjælpehjælper vil sige til den der med ryggen? Hvilken teknik? Jeg har aldrig været så ren det der. Det er fantastisk. Ja. Som en anden cowboy rider han på ryggen af sin nilfisk mod den nedadgående sol ude i Bjergsted Bakker.